Mine damer og herrer, velkommen til det Tulipner Show. Mit navn er Sebastian Søndergaard. Og jeg er fødselsdag! Trump har gjort det igen. Så kom Trumps rådgiver lige ind til her på kontoret, så banker jeg lige på. Hvad hedder det? Trump, min ven. Skal vi så ikke få den der nye mur der? Og så siger Trump, ellers tak, jeg har lige fået nyt ur. Mine damer og herrer, tag rigtig godt imod. Rasmus Brohave! Aftens gæst er Alex Høgh Andersen. Nadja Hansen, mine damer og herrer. Niklas Lord Bentner. Hallo? Og vi skal snakke YouTube. Det var ikke det, det skulle handle om. Nej. Love me do, Alex. You know I love you. Sebastian, stop! Og nogensinde har sex. Nej, det kan du ikke spørge om, det der. Så har vi en tegning her af Mohammed på 6 år, som har sendt to flotte blomster ind og ja, en sol heroppe i hjørnet. Ja, det er Mohammed-tegning. Som Du skal tage den ind i munden, Sebastian. Bam! Lad være med det der! Vil du gifte dig med mig? Nej. Nej, okay, fint. Så er det det, der sker. Fuck af med dig, mand. Sikke et show, vi har haft til sidste aften.